Polen er ikke bare et nyt marked. For mange skandinaviske virksomheder er det et strategisk valg. Du har måske et stærkt produkt til at klare vækstmål, men etablering i et nyt land kræver lokalt kendskab, tid og de rette samarbejdspartnere. Hvad hvis du kunne komme i gang på en uge med et fast honorar og en partner, der følger dig hele vejen? Trin 1. Book et gratis møde. Vi starter med en uforpligtende samtale. Vi gennemgår dine mål, din situation og dine planer for det polske marked. På baggrund af mødet udarbejder vi en gratis budgetskitse, så du får et realistisk billede af omkostninger, tidsplan og næste skridt. Ingen standardløsninger, ingen skjulte omkostninger, bare et solidt beslutningsgrundlag. Trin 2. Dit polske selskab på en uge. For en fast pris etablerer vi dit polske selskab og gør det klar til drift. Pakken inkluderer selskabsstiftelse og registrering, registreret adresse i Polen, bankkonto, 5 timers juridisk rådgivning, opsætning af HR og løn, 1 måneds introduktionsservice, support gennem hele processen. Du behøver ikke koordinere mellem advokater, myndigheder, banker og revisorer. Vi samler processen et sted. Trin 3. Byg forretningen op. Når selskabet er etableret, hjælper vi med de næste skridt. Vi finder de rette lokaler og støtter dig gennem hele lejeprocessen. Vi hjælper med rekruttering, onboarding og HR-processer, så du hurtigt kan opbygge dit lokale team. Vi håndterer den daglige administration, regnskab, løn, HR og compliance, så du kan fokusere på kunder, salg og drift. Skandinaviske virksomheder bruger allerede Polen som platform for vækst. En dansk familieejet industrivirksomhed med blot 7 medarbejdere i Danmark etablerede en polsk produktionsenhed uden afbrydelser i driften. De ansatte 3 produktionsmedarbejdere i Polen og nåede break-even efter kun 6 måneder. En svensk producent til bilindustrien flyttede lager og logistik til Polen for at forkorte leveringstiderne til Vesteuropa. Vi opbyggede et komplet lokalt team omkring Poznań, mens ledelsen fortsatte med at fokusere på kunder og forretning. Senere flyttede virksomheden halvdelen af produktionen til Polen, og i dag er den polske afdeling mere profitabel end moderselskabet i Sverige. En dansk entreprenørvirksomhed etablerede en polsk indkøbsfunktion med en minimal overhead. Intet fysisk kontor, ingen lokale ansatte. Vi håndterede den daglige drift i Polen og fandt de rette leverandører. Allerede i det første år omsatte virksomheden for 3,5 millioner kroner og opnåede et overskud efter skat på 0,5 million kroner. 3 forskellige virksomheder, 3 forskellige strategier, én ting til fælles. De behøvede ikke opbygge lokal ekspertise fra bunden. Din vej til Polen starter med en samtale. Hugin Consulting. Vi hjælper skandinaviske virksomheder med at etablere, drive og udvikle forretning i Polen. Book et gratis møde i dag og modtag dit budgetskitse inden for 48 timer. huginconsulting.com